Velkommen til min familiehistorie. Mit navn det er Helle Kohl. Jeg vil gerne fortælle lidt om min mors arkiver med hensyn til familiehistorien, så dem er jeg dykket ned i denne triste coronatid. Jeg har valgt som hovedperson at fortælle om min oldefar. Og han hed Ole Rasmussen, og han var kovsmed, og han var kunstner, og han var bosat i Ringstedgade 21 i Næstved sammen med hele sin familie. Han blev født i 1871, og det var i et lille hus, der lå nede på Susåvej nummer 3 i Lille Næstved. Og der voksede han så op. Det lille hus, hvor han blev født, det har jeg tilfældigvis på et maleri, som jeg lige godt vil vise jer. Dette er familiemaleriet, og der er det lille hus. Og maleriet er malet af min oldefar Oles gode ven, og det er den kendte maler H.R. Brændekilde. Og det blev malet i 1907. Og da min oldefar var en beskeden mand, jamen så ønskede han ikke selv at komme med på maleriet. Så derfor blev han enig om med Brændekilde, at så skulle det være hans forældre, og så skulle det være hans egne børn, der også kom med. Så derfor er det blevet sådan. Og her, der ser I så mine tipoldeforældre. Og min tipoldefar hed Rasmus Rasmussen, og er på dette billede 76 år gammel. Han har faktisk været gift før. Det var hans første ægteskab. Og der var der 4 børn, men der dør moren formentlig i barselseng. Men så gifter han sig med min tipoldemor, som står ved siden af Anne Katrine. Min tipoldefar arbejdede her i byen i de store købmandsgårde som visevært eller som gårdkarl, gårdmand blev det kaldt dengang. Og desuden så var han med i krigen 1864 og kommer heldigvis uskadt hjem. Og med sig, der har han et lille glasservice til min tipoldemor. Og desuden så har han også en sabel, en tysk sabel, som han bringer med hjem. Og hvordan han har fået den, det ved jeg ikke. Det kunne være nok så interessant. Min tipoldemor, Anne Katrine, eller Trine, som hun blev kaldt, men hun var egentlig også noget særligt. Fordi for uden at passe alle de her børn og huset, jamen, så havde hun også sin egen lille forretning. Og det var i et nærliggende hus, over på den anden side af gaden, og der havde hun sin rullestue. Og det vil sige, at hun ordnede stort linned og duge for folk. Og hun havde travlt med det. Og når man ser det på billedet, så er der ingen tvivl om, hun står der med sit linned. Og hun er bare så stolt af det. Så hun var jo en selvstændig kvinde, det må man da sige. Og så har vi børnene. Oles børn. Min oldefars børn. Og der har vi i midten, der står Harald, som er 12 år gammel, og er det ældste barnebarn. Og det er så min morfar. Og oppe på vejen, jamen, der er hans andre søskende. Og den ene der med den røde kjole, jamen det er Erna. Og så er der hendes små søskende Paul og Einar. Erna kan jeg da fortælle lidt om, fordi hun blev gift
og boede i København i Nordre Frihavnsgade i en patricielejlighed, som var meget, meget flot. Og hos hende, der kom jeg rigtig meget, da jeg var under uddannelse i København. Men nu synes jeg, vi skal gå tilbage til min oldefar. Og det var så Ole Rasmussen. Og han har sin barndom der og går den korte skolegang, som så mange andre jo gjorde. Og så var han vogterdreng. Og han havde også på et tidspunkt et lille job med at rulle cigarer på en cigarfabrik. Da han så bliver konfirmeret, så er de enige om i familien, at så skal han i kårsmedlære hos en kårsmed i Næstved. Og det kommer han og får sin svendeprøve og det hele og bliver kårsmed. Og han arbejder for ham et stykke tid, alt i alt i 5 år var han der. Men så skal der ske lidt andet. Og så tager han ind på Orlogsværftet i København og arbejder der også som kårsmed i 2 år. Og da han er færdig med det, jamen, så får han lidt udlængsel. Så han tager på naverrejse til Tyskland. Og der arbejder han hos kårsmede, den ene i Nordtyskland og den anden i Sydtyskland, og får lært en hel bunke der. Og så kommer han hjem igen, og får også stadigvæk lidt arbejde hos den kårsmede, hvor han var blevet færdig. Men derefter, ja, så var det jo militærtiden, han blev indkaldt og var i flåden. Med den tid, som det nu tog. Og da han kommer tilbage fra den, så har han besluttet sig til, efter at have arbejdet igen nogle år hos en kårsmed, at nu starter han sin egen forretning i Næstved. Så det gør han, og på det tidspunkt, så er han blevet gift. Og hvordan og hvor han møder Emmy, sin kone, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, de bliver gift og får i alt i deres liv og deres ægteskab 6 børn, hvoraf den ene desværre dør som 18-årig af hjertestop. Men efterhånden så bliver stedet Brogade, hvor han har sin forretning, det bliver ligesom for småt, så han køber huset ude i Ringstedgade 21, hvor han så har familien, de flytter ind der, og han har sit værksted og sin forretning. Og så begynder han stille og roligt at arbejde, og det er ikke alene VVS-arbejde. Nej, det er også arbejde med kunstværker, han begynder på. Smukke ting, der er også brugsting selvfølgelig, men smukke ting, som man kan bruge ude i hjemmene. Og det går han så og pusler med og får solgt en hel del, og får dem også på udstillinger. Og der kan jeg så fortælle om, at en af udstillingerne var en amtsudstilling i Vordingborg. Og der har han lavet en speciel ting, som står og ser meget fint ud der. Og der kommer kronprinseparet, Frederik den 8. og altså den kommende konge, Frederik den 8. og hans dronning, Louise, de kommer på denne her udstilling. Og der ser de, hvad det er. Og der vil jeg godt lige vise det. Fordi det er et miniatyrste stel her. Et T-stel. Og det kan Louise slet ikke stå for. Så hun køber det. Og en anden ting, som han også beskæftiger sig med, og som faktisk blev ret kendt på det tidspunkt, det er den her lille kedel. Og der gør han det, at han tager en enøre, nu skal jeg lige have vendt den om, en enøre eller en femøre, og banker den op i et stykke.
Så det blev han egentlig lidt berømt for. Og det hele taget, de udstillinger, han har med sine ting, jamen det bliver jo så, at han får præmier og vinder priser og får nogle penge også. Så han er begyndt at blive kendt, det må man jo sige. Efterhånden, som i hjemmet det kører, forretningen kører, jamen så har de det egentlig helt godt. Og en dag, så kommer der en mand ind i forretningen og vil bestille noget VVS-arbejde. Denne mand viser sig at være Carl Hansen Rejstrup, som er en kendt kunstner med malerier og været ansat hos Kæler lige så. Og de begynder at snakke sammen, og Rejstrup opdager jo, hov, der er sandelig en kunstner, der kan noget her. Så det bliver faktisk begyndelsen til et livslangt venskab med de to. Og Rejstrup tegner en hel del til mange af Oles ting. Og lige så bliver begges familie involveret i det her venskab. Og det går rigtig, rigtig godt. De kommer hos hinanden, og de arbejder sammen, og de har det sjovt med humor og humør. Det er helt sikkert. Der har jeg en sjov lille historie, som min mor har fortalt. Og det var til min oldefars fødselsdag, og det var nytårsdag. Og det var hvert år, så kom hele familien Rejstrup på besøg med store æsker med fyldt chokolade og vinflasker. Og alle kobbersmedmesterbørnene, de var stillet op på en række og staset ud osv. osv. Og så kommer Rejstrup hen, og han skal hilse på alle ungerne, og det bliver gjort med et stort smækkys på munden til alle ungerne. Og Rejstrups kone, hun går hen til min oldemor, Emmy, som, ja, de kender jo selvfølgelig hinanden, og nejer dybt for hende. Så det er sådan lidt humør og humor, der er i alt det der. Desværre har jeg aldrig selv kendt Rejstrup, men min mor kendte selvfølgelig hans søn, nu når de kom så meget hjemmet, Urban. Og i 1970 inviterede Urban min mor og jeg til kaffe og likør. Så vi kom jo der, og det var da hyggeligt. Han var jo en helt særlig type. Meget kunstner. Også han var arkitekt. Og vi får kaffe og sidder der og snakker. Og han får så at vide, at jeg er næsten færdig med min uddannelse og skal giftes. Hvorefter han går hen til mig, ser mig dybt i øjnene, og så siger han, man bør ikke gifte sig, før man er fyldt 40. Det efterlevede jeg ikke. Så sådan er der rigtig mange ting. Men forbindelsen med Rejstrup, den er rigtig, rigtig god. Der bliver lavet mange ting, de arbejder sammen. Og så indimellem, når jamen, så får min oldefar nogle legater, og han tager på en første tur til Tyskland på kunsttur og kigger på en hel bunke der og får idéer med hjem, som han kan lave i sine kunstværker. Og den anden tur, den går så til Italien med samme formål at lære og se, hvad der er dernede af kunst. Og så samarbejder han jo som sagt med Rejstrup, og det giver jo mange forbindelser, og det er jo godt. Og det er jo forretning, vi begynder at snakke om. Så der bliver lavet rigtig mange ting. Jeg kan nævne, der er ting i Viborg og i Horsens, og det er lygter, og det er lamper, og det er urskiver, der er drevet i kover. Og en af de der urskiver, den havner oppe
på enkedronningens slot eller bopæl, Egelund i Nordsjælland. Men de der forbindelser, der er en professor, Hack Kampmann fra København, som beder Ole om at lave noget særligt. Det er, at han skal lave kronregalierne, som står på Rosenborg Slot, og der skal han lave perfekte kopier af dem, og de skal så stå på Christian den 9. og dronning Louise sarkofag i Roskilde Domkirke. Så det var jo noget af en bestilling at få. De står stadigvæk oppe på sarkofagen, for jeg var deroppe i august måned og se dem. Så det var jo rigtig dejligt. En anden vigtig ting, som kommer til min oldefar, det er, at Rejstrup får ham ind i den lille kunstnerkreds, som kommer rigtig meget hos familien Kæler på værkstedet der på fabrikken. Og det er jo sådan de unge kunstnere, der samles der. Det er også Rejstrup og Bertelsen og Lund. Og jamen, der er mange af dem. Axel Hansen var der også. Og selvfølgelig Rejstrup. Og Brændekilde. Og nu kommer Brændekilde ind i billedet. For det er så igennem Rejstrup, at forbindelsen der kommer. Og de får selvfølgelig også snakket sammen, de to. Og finder ud af, at de begge to startede som vogterdrenge, og så kørte hele banen deropad til det, de er i dag. Og det bliver også et livslangt venskab imellem de to. Og der har vi altså også fået bevis for, at Brændekilde laver tegninger, og han har lavet tegning til en meget smuk kobberkæde, som er i min fætters eje. Endnu et par ting, som min oldefar fik lavet, det var to dåbskander i messing, og de kom op i Sankt Peders og Sankt Mortens kirke i Næstved, og den i Sankt Peders, den er jeg døbt af. Så det er jo rigtig morsomt for mig i hvert fald. Lige så lavede han en kande, dåbskande og dåbsfad til Lutherkirken i København. Så det var viden omkring. Og så vil jeg gå lidt til min morfar, for han var jo det ældste barn. Og han blev ligeledes uddannet kobbersmed hos sin far, og arbejdede sammen med ham i mange år, og lavede også mange smukke ting. Og da så oldefar går på pension, jamen så overtager min morfar forretningen og kører den videre. Morfars to brødre, som var Ejner og Otto, jamen de blev også uddannet kobbersmed, men der var ikke plads til flere på værkstedet, når der skulle tjenes penge. Så de emigrerede begge to til Amerika, hvor den ene bosatte sig i New York, og den anden i Florida. Og de fik hver en god forretning, den ene som sølvsmed, og den anden som kobbersmed. Og der ved jeg, at onkel Ejner var i Florida og blev ret kendt, og havde værksted og underviste og en stor forretning. Så det var sådan set deres skæbne. Så kan jeg også fortælle, at jeg har været heldig at møde onkel Ejner, da han var på besøg i Danmark og besøgte to af sine søstre, Erna og Nete. Så der har jeg været heldig i hvert fald. Og med hensyn til Brændekilde-familien, jamen så fortsætter venskabet, fordi Brændekilde har jo en søn, som hedder Arne, og som er arkitekt i København, og selvfølgelig har han været tit
i kobbersmedhuset sammen med sin far. Så på den måde, så bliver han og hans kone Edith, de bliver rigtig gode venner med min mormor og morfar. Og det fortsætter videre, fordi Arne og Edith har jo sønnen Jørgen Brændekilde, og han kommer jo ligeledes med derned og besøger Harald og tante Ingeborg. Og derfra, der vil jeg så begynde på noget andet igen, fordi Harald, min morfar og min mormor, de har de der tre piger, hvoraf min mor er den ældste, og hun hedder Lilly. Og selvfølgelig så, når Jørgen Brændekilde er kommet meget hjemme, jamen så fortsætter de deres bekendtskab. Og så kommer der noget endnu mere nyt ind i billedet, og det er min far. Min far hedder Kai Christensen og er fra Næstved. Og han er uddannet keramiker nede hos Kaler og har et rigtig godt venskab med Niels. Og der kan jeg fortælle, at da jeg blev færdig med min uddannelse og blev gift, jamen så havde Niels Kaler lavet to barselspotter til mig. Så det var sådan lidt specielt for mig. Men far arbejder hos Kaler i længere tid. Arbejder også i København på den kongelige og på et andet privat værksted med keramik, og det hed Enna. Og da han så kommer tilbage til Næstved, jamen så beslutter han og hans bror at starte en kunsthandel. Og det bliver i Ringstedgade nummer 16. Og det er lige over for kobbersmedfamilien. Og da min mor og far nok på et tidspunkt synes, at nu var hans ældste datter nok ved at skulle giftes, altså det, nu måtte det være på tide, jamen så introducerer han min far og mor for hinanden, og det var det. Og de blev gift, og det var udmærket. Og kunsthallen, den kører jo videre og bliver en rigtig god forretning. Og pludselig så kommer Jørgen Brændekilde tilbage nu ind i billedet. Og det bliver et godt venskab imellem ham og min far. De er begge to kunstnere, og det er tit, at Jørgen kommer ned og besøger dem. Og nu er jo det at sige til, når det er de unge kunstnerfamilier, jamen, så er der meget til lavvande i økonomien. Og der finder de to brødre i kunsthandlen sammen med Jørgen. Og om det ikke var en god idé, at der blev holdt udstillinger med hans gode kunst. Han malede nogle pragtfulde billeder. Så det blev så bestemt, og det kørte i rigtig mange år. 1-2 gange om året, jamen, så var der udstillinger med Jørgens kunst. Så fik jeg jo altså også mulighed for at kende Jørgen. Og han var jo et pragtfuldt menneske. Han var en meget, meget dygtig maler og skribent for den sags skyld også. Han har skrevet nogle morsomme ting. Han havde gevaldig humor. Så jeg kan en lille historie derop fra, da vi besøgte dem en gang. Og han boede jo i Jyllinge i sin farfars gamle kunsthus og var gift med Kirsten. Og en dag, da de sidder der, så siger han til Kirsten, hvorfor ser du så trist ud? Jo, sagde Kirsten, det var jo det med penge. Hvorefter Jørgen siger, ej, men Kirsten, det skal du ikke spekulere på, dem har vi ikke nogen af. Så der var altid god humor, og desuden så var han en meget charmerende fyr, absolut. Så
Så det kører videre med de der venskaber, og jeg besøgte sammen med min mor Jørgen den sidste gang i 1993. Og det var i det samme år, han døde, og det var også det samme år, hvor min far døde. Så dermed så vil jeg slutte min familiehistorie om min oldefar, kobbersmeden, og hans to gode kunstnervenner. Og jeg håber, at I har hygget jer med det.